Det, det handler om, når vi snakker succes i den digitale verden, det er jo en evne til at forstå, hvad der sker reguleringsmæssigt, hvad der sker med ny teknologi, hvad der sker med konkurrenterne og frem for alt, hvad der sker med kunderne. Så det er nødvendigt, at man hele tiden overvåger markedet, overvåger sine kunder og nye teknologier, og så foretager en række valg og prioriteringer. Jeg ser det som afgørende, at de løsninger, vi laver, er i sammenklang med kundernes behov. Og det betyder helt konkret, at vi arbejder med et begreb, vi kalder medbetjening, som handler om, at kunden kan vekselvirke mellem selvbetjente elementer og elementer, hvor kunden kan modtage noget rådgivning og guidance i sit pengeinstitut. Når vi skal udvikle løsninger i et samarbejde med 55 pengeinstitutter og 3 datacentraler, så er det ekstremt vigtigt, at vi er meget, meget tæt koordineret og har etableret en god og tæt samarbejdsform på tværs af de mange interessenter. I den digitale verden der er der stadigvæk brug for mennesker. Vi har været igennem en periode i den finansielle industri, hvor man har lavet flere og flere digitale løsninger, men det erstatter ikke mennesker. Der er stadigvæk behov for personlig kontakt, specielt hvis det er store livsbegivenheder. Det kan være, at man køber hus eller vælger pensionsordningen. Så har man brug for et menneske at snakke med, når det er komplekse ting. De råd, jeg kan give til den finansielle sektor omkring, hvordan man navigerer i en verden med stadig stigende regulering, nye digitale muligheder og ændrede kundekrav, det er, at hele tiden holde øje med, hvad der sker i markedet, hvad der sker med konkurrenterne, hvad der hele taget sker i industrien, og så prioritere løbende, få noget af det gjort og få noget af det valgt fra. Og når noget af det, man har valgt at gøre, viser sig ikke at være en god idé, og så få det stoppet, så man kan få rettet kursen og gjort det på andre måder.